Velkommen til Historic Grand Prix 2023. Så er vi her. Vi går igennem tunnelen. Vi har armbåndet. Det lyder herregodt. Herregodt. Så altså rimelig seriøse ude, de her veteranbiler. Vi skulle lige en 007-bil. Den mindes altså også, jeg så sidste gang, og derinde, der ligner en Lamborghini, der er gemt herinde. Så er der sgu lækker Porsche. Den synes jeg har set før, men den er stadig lækker. Så er der lige en Porsche mere her. Hvad siger jeg til det? Kæft, den ser fed ud, den her Acer. Prøv lige at se de der detaljer der. Prøv lige at se der ved skærmen, hvor fedt det ser ud. Den er carbon. Den er også carbon der. Sindssygt, hvor ser den bredt ud her bagpå. Hva? Og så er der den der svane ting der. Ej, mand. Shit, mand. Kan vi høre, om vi nogensinde får råd til sådan en? Måske engang, når jeg bor i Dubai, er mange millionærer, ikke? Så er der sådan en der. Er I til sådan noget der? Måske lige den der Maserati er måske egentlig meget fed. Jeg har lige opdaget det her. Det er altså fake forlygter, mand. Der sidder ikke engang rigtige lygter. Det er bare klistermærke. Nej, så kan det altså ikke blive billigere. Hvordan fanden får de den synet, mand? Det forstår jeg slet ikke. Det lyder sgu meget godt, sådan en gammel Fiat der, hva'? Lidt imponeret over, hvor mange BMW'er der er. Det er lidt vildt, ikke? Det her, det må så være Ford-enden. Når enden er god, er alting godt. Fordi herovre, der skal også Ford'er. Og de kan rent faktisk køre. Og de lyder en lille smule mere sej, end min Ford gør. Hvor der er noget, de holder hemmeligt for mig. Prøv lige at mærke til, hvor mange Ford'er der er alle steder. Der er et eller andet skummelt her. Ej, den her er sindssyg. Så går vi altså ud af racing area, så går vi lige ind og... Og så er en, der lige råber der. Så går vi ind i det andet. I skal lige se det her rap, det bliver ret vildt med det samme. Det er sgu en ægte vogn. Jeg tænkte nok. Der er sådan en beachstrand her. Der er godt nok ikke meget beach, men der er fjernsynsskærm der, så man kan sidde og følge med. Det er sgu meget smart. Det her, det har jeg slet ikke forstand på. Men jeg har prøvet en, og det er alligevel vildt, ikke? Måske jeg skulle have sådan nogle på Superen, så kan den bedre stå fast. Måske er 8'eren ville faktisk måske give et eller andet. Den er også fed. Nå, nu har jeg lige startet en giveaway, hvis der er nogen, der finder mig. Og nu bevæger jeg mig så ned bag de hemmelige telte, hvor der holder en masse biler. Jeg tænkte, der er ikke nogen, der finder mig lige med det samme. Lad os nu se. Der er en Honda her. Største spørgsmål er, at den her Honda, er det en VTEC? Now you're talking. Manual power, det dur stadigvæk. Den er fed, den der. Helt vild med de her farver, men der er ikke noget med Zenmu. Det er sgu da ikke en Zenmu, det der alle der. Er de bare sponsoreret? Jeg kan godt lide den farvekombi, det ser altså fedt ud. Hvad fanden? Den er norsk. Kæft, de der farver, de ser fede ud sammen, mand.
Det kan jeg da godt lide. Har jeg lige fundet ud af nu. Nyt look til Audi'en. Ah, vi venter. Der var jo den der Zenmuth, jeg reklamerede med dig. Ah, men det var den samme, der var til Autoshow. Den ser altså fed. VP2 hedder den. Altså hernede bag, der er sådan en hel gade med mad, du kan få, ikke? Her er der toiletter, og så er der nogle store scene, der kræver det sikkert et eller andet, ikke? Og her, hvor jeg går nu, så prøver jeg at komme ned til alle de her klassiske biler, og folk og klubber og sådan nogle ting, der har udstillet. Fordi der kan jeg huske sidste år, der var nogle helt vildt specielt fede biler, så det skal ned og se, om vi kan finde noget i dag. Her kan jeg se noget Porsche Klub. Der er sgu mange gamle. Så er der en gammel Corolla Twin Cam. Klassisk blå farve, altså jeg ved ikke helt med det scoop der, om det lige er noget for mig. Men vildt nok, den ikke er rustet op. Der er sgu ingen, der har passet på den, eller renoveret den. Dem kan jeg godt huske. En gang jeg var ung, der var de sådan rimelig fede, de der. Altså man går her, skal man lige passe på alle dem, der har biler og sådan noget, de kører på alle mulige elektriske vogne og sådan noget. Man vil blive kørt ned hele tiden. Her der er sgu Ford, ikke? Klassisk Ford, prøv at se den der. Den er fed. Så har vi en Capri derovre. Det var sådan en, jeg havde engang. Og mine forældre havde sådan en Ford Fiesta Generation 1. Den rustede væk. Ej, men det er ligesom at være tilbage i barndommen, det her. Tjek lige den her, og der er en til der. Hold da op, mand. Den er flot, den her, hva'? Jeg skal lige sige, at dengang jeg havde en Ford Capri, der skrottede jeg den i jerncontaineren op på arbejde, fordi den var så rusten. Jeg kunne ikke betale sig at lave den, og jeg kunne ikke selv dengang. Det lærte jeg så efterfølgende, fordi jeg ikke har råd til at få andre til at gøre det. Den er godt nok grim, sådan en der, men så er den ST sidder i, det passer ikke lige til den. Men anyway, alligevel så rammer det mig et eller andet sted, fordi mine forældre havde sådan en, da jeg var barn. Så den har kørt mange kilometer i. Eller, det er sgu ikke. Dengang kørte man vel ikke så mange kilometer, gør man det? Her er Lancia. Interessant. En italiensk, fantastisk... Det er Lancia Delta Integrale, ikke? Classic. Jeg vil ikke sige italiensk superbil, vel? Der er ikke meget super over dem. Slet ikke denne her. Altså, nogle gange kan man undre sig. Jeg skrev faktisk til dem, om jeg kunne få lov at udstille. Det kunne jeg ikke. Der var ikke plads. Må ikke det er nogen, der kommer lidt sent? Jeg kan se, der står et skilt herovre. Og det er en brandvej også. Så har vi den her. Den er sgu også fed nok. Men så jeg ved sgu ikke. Jeg ved sgu ikke, om jeg er fan af det der Army matgrønne. Det er sgu ikke lige mig. Min neonfarve eller et eller andet, så har jeg været fuldstændig euforisk. Men ikke lige det der. Så er der sgu Honda der. Honda BMW. Sygt nok, det der. Altså, en af de fede ting ved at komme herind, det er at have set så mange forskellige, også ældre biler, som racerbiler. Det er altså meget fedt. Det er sådan, så ser man jo ikke på striben, skal jeg lige huske, hvad? Eller til træf. Så er der en Aston Martin herovre. Ja. Så er det meget sprød, den der spoiler. Jeg prøver lige at lægge mærke til den måde, den buer. Det ser altså meget fedt ud. Det ser altså specielt ud. Altså fedt. Det ser fedt ud, det der. Hæft, hvor er det varmt herinde, mand. Ej, Lauke, mand. Toby, den her, den er til dig. Jeg skal altså lige se minibanden her. Prøv lige at tjekke mig. Tjek lige, hvor mange der er her. Er det ikke sindssygt? Hvad er det der for noget? Altså, nogle telte, de hygger mere end andre. Tjek lige det her. Det er nærmest en fest, ikke? Ej, sådan en værkstedsbord kunne jeg godt tænke mig nu.
Prøv at tænke på at have så meget orden på sit værktøj, mand. Det gad man godt at have. Så går jeg lige ud til at finde det hele. Hvad fanden? Der bliver man snydt her. Der er ikke noget i. Er der nogen, der opdager, hvis jeg lige ruller afsted med det her? Hvis du betaler for det først, så er der ikke nogen, der opdager det. Prøv lige at forestille sig at have så meget styr på sit værktøj, så man kunne finde det. Det var fedt. Det gad jeg sgu godt. Og kæft, er der blødt her. Det er simpelthen, vi kan finde noget mad eller noget hygge. Jeg har valgt at købe en... Hvad fanden købte jeg? Flæskestegsamis her i pølsebrød, fordi der er ikke så lang tid, så skal der jo ice cream, så det er lige, hvad det bliver til i dag. Lidt luksus er det jo. Meget salt. 95 kroner. Så er det i hvert fald betalt, ikke? Like og subscribe til Flyby Man. Min nye yndlingsbil, den holder lige derovre. Den der lyder sindssyg. Rigtig sindssyg. Jeg er bange for, at jeg kommer til at filme den der Porsche lidt for meget. Det beklager jeg, men jeg synes, den er rigtig fed. Herovre, der kan man altså købe ture fra 3.000. Fuck, det lyder godt. Jeg tror, der er Lamborghini. Fra 3.000 og ned efter. Så er det bare gået crazy her, hvis I har råd. Jeg kan se AM 1500, 3000 og 1500. Så går vi lige over her, mens man kan. Hej, Flyby Man. Hallo. Hej. Ja, om herinde. Jo, men så det, du var oppe i fredags. Om, så har du din telefon på dig? Ja, ja, det ser sgu godt ud, det der. Tillykke med den. Sådan her, så var der lige to vinder af t-shirt. Det tog sgu ikke lang tid, så havde de fundet mig. Så nu er de givet væk, så nu skal vi videre i menneskemængden. Fordi vi skal ud og se, hvad der er i dag. Om der er noget, der ikke var her sidst. Går vi lige her og kigger i nogle af alle de her racergarager. Sidst jeg var her i forgårs, der var jo helt stille. Det er sgu en pige, der holder til derinde. Har du lige set det? Vildt nok. Men i dag, der bliver altså skruet som aldrig før, eller hvad man siger. Måske vi lige kan kigge ind herovre. Ja, den der er ved at få skiftet toppakning og... Nej, det ved jeg ikke noget. Så ser vi. Så er der lige et par ekstra reservedæk der, hvis sørgen skulle løbe tør. Jeg kan ikke forstå, hvad de siger. De taler et andet sprog. Så er der altså... Så er der Audi, ja. Bare en rød ledning, der skal klippe, så virker den igen. Det er jeg sikker på. Prøv at se her, altså... Hvad må det koste at få en tur i den? Det fleste folk spørger, når de siger sådan en, det er, hvor langt kører den på literen, og hvad koster den i vægtafgift? Den er jo carbon fiber, så den vejer ikke så meget. Hvad man skulle komme i striben på den der, så kan det være, at folk de havde en lille bitte smule respekt. Altså lige indtil der kom det første bump, så var man helt fucked, så kunne der ikke være med mere. Den er altså åbenbart meget hemmelig, den her sende. Der er jo forbi sidste gang, der var ikke åben, men nu kan man se den. Så nu kan vi se den bagfra. Den er ovenkøbet nummerplade på, men de er fake.
fra en stor tur. Hvis vi får 100 likes, så gå ind og spørg efter nøglen. Flere, der skulle lige arbejde lidt her på en bil. Hvorfor har jeg ikke sådan en der på min? Den lyder altså meget godt, når den der bliver blæst af ude på banen, kan jeg lige fortælle. Nå guys, det var så hvad jeg valgte at tage med i dagens video, hvor vi var til Copenhagen Historic Grand Prix. Sindssyg oplevelse, altså det her er noget af det fedeste motorsport, der er. Jeg tror ikke, det er sjovt at bo herinde, men altså, for os, der bare kommer på besøg, der er det her altså noget af det fedeste. Virkelig, virkelig fed weekend. Jeg håber, I vil ind og se det, ellers så bliver I nødt til at tage ind til næste år. Altså, køb nogle billetter i god tid, det vil jeg anbefale, så I er sikre på at komme ind. Hvis I ikke så den sidste video, hvor jeg var herinde sidste år, så skal I så gå ind og se den her. Der var jeg rundt derinde, og det var lige så fedt som i år, og vejret var også godt. Der var lidt småregn, men vi klarede det. Den kan du gå ind og se, og så altså, tusind tak, fordi I så med. Vi ses på en af de andre videoer.